Der er mange måder at udtrykke sin taknemmelighed på. Nu skal vi møde en afghansk flygtning, der gør det med fødderne. Vi er her nu. Vi står her. Tamin Hussein Shakil fra Afghanistan får hjælp på vejen af sine danske løbevenner. Jeg kan finde min vej, fordi jeg har kort her. Turen gennem Danmark startede i Lemvig og ender om 1300 km og 40 dage. I dag gik vejen gennem Højby i Odsherred. Tamin Shakil, hans kone og to små børn blev kastet ud i livet som flygtninge, da de for 7 år siden måtte forlade Afghanistan. De sidste 9 måneder har familien haft hjemme i Danmark. Jeg lover at sige tak til danskerne. Tak for hvad? Tak for Danmark har givet mig og min familie hjem, beskyttelse og sikkerhed. For Tamin Shakil er det at løbe mere end bare en livsstil. Når jeg vil gerne tænke på noget, så er jeg bare løber. Og jeg kan sige, at jeg elsker at løbe. Og den bedste ting, jeg kan give til Danmark, så er det at løbe lange rundt. God tur! Tak. Ja, tusind tak. Takketuren begyndte 5. juni og slutter den 15. juli.